Hej folkens, og velkommen. Det er bare fordi, at jeg har hørt lige videoen i sidste gang, jeg lavede den her med at jeg får snart et nyt headset. Men så fandt jeg ud af, at fordi jeg holdt den, og jeg rystede lidt på hånden, så kom der sådan en irriterende lyd. Så derfor har jeg ligget ned sådan, så jeg er tæt på munden. Og så har jeg også lige, råber jeg også lige lidt mere. Så nu fortæller jeg ikke historien, nu siger jeg bare, altså, jeg får snart et nyt headset, så vil I ikke nok bare blive på kanalen. Jeg lover, at jeg ikke, at problemet snart stopper, sådan at jeg snart får et nyt headset, så at jeg kan, og jeg kan, sådan så I kan høre os rigtig godt, fordi det er et meget stort problem. Så jeg får snart et nyt headset, vil I nok blive på kanalen, giv dem subscribers og likes og alt muligt. Kom nu. Bare bliv på kanalen i en måned eller en halvanden måned, så er jeg sikker, når jeg bare nogle uger, så er jeg sikker på det. Så vil I nok blive. Nå, men jeg skal stoppe nu.